Prøv at synge forfra. Ja, ja, ja. Prøv lige at synge forfra. Boller i min mave. Mær ikke boller på os lave. Prøv vi ikke gærerne. Kække vind, kække vind. Kække sammen, kække spil. Har du en norsk pølsesang, du siger? Ja. Tror jeg. Nu? Ja. Hurra for dig, som fyller ditt år. Ja, deg skal vi gratulere. Alle i ring omkring deg, vi står og ser. Når vi vil marsjere. Bukken ikke nei, og snu oss omkring. Danse for deg med hopp og sprøtt og spring. Ønske deg i hjertet alle gode ting. Og si meg så, hva vil du mere? Gratulere. Du har en god evne. Stopp, stopp, stopp. Du har en god evne. Du har en god mave. Sagde du det? Ja. Yeah. Wubi. Wubi. Skal jeg tage en da Columbus kom til Amerika, var der en, der sagde, det er i dag, sæt den ned, så til hatten med. Bap, for vi kom til Herning her, for vi fik rejser, for vi fik ældre her, men de to dem der var nær. Er den slut? Så gik vi på funktionen her. Han sagde, hey, du er kær. Kom nu ind. Få ind. Det er det. Nej. Skål, Ruby.